Sundhed forbinder man oftest med læger, hospitaler, sygeplejersker med mere. Men faktisk så bør man også tænke på ingeniører. På DTU laver vi rigtig meget sundhed. Life science. Og for nogle år siden styrkede vi dette område endnu mere ved at danne et institut, DTU Sundhedsteknologi. Netop for at kunne styrke samarbejdet med industrien, de kliniske miljøer og hospitalerne. I alt på hele DTU arbejder ca. 700 forskere med sundhed, med teknologi og løsninger inden for sundhedsområdet. Forskerne arbejder blandt andet med udvikling af vacciner mod kræft, monitorering af kritiske covid-patienter, dosering af insulin til folk med diabetes, stråling, der kan bekæmpe bakterier i operationssår og meget andet. Sundhed er en global udfordring. Ikke bare nu og her under pandemien, men en global udfordring på linje med klimaændringerne og den grønne omstilling. En bæredygtig udvikling kræver, at alle skal have adgang til sundhedsvæsenet globalt. Og vi skal ikke blot behandle sygdom, men fremme sundhed, forhindre sygdom og få os til at leve længere. Det kræver, at vi bliver bedre til forebyggelse, diagnostisering, behandling og opfølgning. Og her kan teknologien hjælpe til, så vi får råd til at tilbyde dette til alle mennesker. På DTU laver vi forskning og udvikling af konkrete teknologiske løsninger i samarbejde med sundhedsvæsenet. Det giver blandt andet nye muligheder for at rykke behandling og genoptræning ind i den enkeltes hjem, i stedet for dyre indlæggelser på hospitalerne. Det giver digitale løsninger, hvor ingeniører hjælper med at udnytte potentialet i sundhedsdata og kunstig intelligens, så behandlingen for eksempel kan blive skræddersyet til den enkelte persons helt særlige behov. Så næste gang, når du tænker sundhed, så tænk også ingeniør. Sundhedsteknologi er nemlig også DTU. Det er teknologi for mennesker.